længe siden var alt godt, og Santa Sol var en glad julemand. Santa Sol, det er ham du ser der. Ja, lige netop. Ham der i midten med det store hvide skæg. Santa Sol, han elsker matematik. Og lige så gør hans 2 hjælpenisser, der sidder der og ser så glade ud. De regner masser af matematikopgaver, så de kan blive kloge på den store verden. Matematik er nemlig et af de vigtigste redskaber til at opnå viden. For eksempel kan man bruge matematiske modeller til at beskrive mange situationer i hverdagen. Det må jeg fortælle om senere. Se, nu sker der noget i vores eventyr. Her i mørket ligger Santa Sol og sover middagslur. Han passer godt på uendeligheden, for uden uendeligheden, ingen matematik. Det er ligesom risengrød uden ris. Men se, der kommer den onde nisse Approximate. Han er sur og gnæven, fordi de andre hygger sig uden ham. Så han vil ødelægge det for dem, og derfor beslutte sig for at stjæle uendeligheden. Nej! Se, nu er Approximate rigtig ovenpå. Se, som han og hans onde kumpaner fører sig frem. Overalt i verden ringer nisser til Santa Sol, for uden matematikken er der ikke mange ting, der kan virke. For matematik er nøglen til videnskab. Nisserne fortæller, at togene med alle børnenes breve til Santa Sol slet ikke kan køre, for ingen ved, hvordan man bruger et ur, og ingen kan finde ud af, hvordan toget fungerer. Og selv i julemandens eget værksted kan ingen lave lommeregner og tegnetrikanter til alle de søde børn i verden, for alle disse ting styres af matematiske modeller. Og også de 2 hjælpenisser blev der lavet Approximate. Se, der er han i gang med at stjæle alle decimalerne. Den slampert. Den dumme nisse Approximate har taget matematikken fra hele verden, og det værste er, at han kan bevise det. Et af de vigtigste forudsætninger for mange videnskaber er, at det kan bevises matematisk. Og se nu Approximate, der er godt i gang med at bevise, at han har stjålet uendeligheden og ødelagt julen for alle børn i verden. Han regner i lang tid. Og se, kan I se Santa Sol, der står der og bliver helt ked af det? Det er synd for ham. Han kan slet ikke forstå, at Approximate, han nu har bevist, at han har stjålet uendeligheden, og matematikken er gemt inde i Approximates armhule. Se Santa Sol og hans 2 hjælpenisser. De græder, for de savner matematikken. De ved slet ikke, hvad de skal gøre, for Approximate har jo bevist, at han har stjålet den. Hvad skal de dog gøre? Santa Sol og nisserne beslutter sig for at holde møde, for noget må de kunne gøre for at redde julen og matematikken. De prøver en masse løsninger og tjekker alle naturlovene, men ingenting virker. De regner. Må de kan nå det inden den 24. december. Jo, se nu. De har fundet ud af noget. Kan I se, hvad Approximate har lavet forkert i sit bevis? Det kan Santa Sol. Approximate har nemlig divideret med 0, og det må man ikke. Så Approximate har slet ikke stjålet uendeligheden alligevel. Julen og matematikken er reddet, og hvor er de glade alle sammen. Santa Sol og de 2 hjælpenisser er allergladest, for hvad skulle de dog gøre uden matematik? Og heldigvis har de fået uendeligheden tilbage, og det er meget heldigt. For den allervigtigste ting ved både matematik og videnskab er, at de begge er uendelige, ligesom pladsen til julekonfekt i Santa Sols mave og antallet af anden uges afleveringer.
Og sådan en uendelighed, den tager man ikke bare uden at bevise det.